Femte scoring i sæsonen. Det er virkelig også en mand, der er blomstret op under Peter Sørensen i efteråret. I feltet. Jakob Thomasen har også vist det et par gange, at han kan sparke ud fra her. Ser det ud, som om han bliver væltet, eller i hvert fald støder sammen. Sredlatse kan ikke komme forbi Kenneth Emil Petersen. Nu bliver der virkelig plads at spille på for begge hold. Aggressiv offensiv. Slot ligger sig i mellemrummet her. Ockels kan altså også blive på bags. Frego løber lige ind i en dørmand her i mål. Til at blive om et nederlag overhovedet til Silkeborg, der har fået etableret et godt pres. Og Moro har fået styr på tingene og styr på et mål. 1-0. Det bliver sendt afsted. Ikke offside på Kadri, der gerne vil skære ind i feltet. Stadig Kadri. Mono kommer godt tilbage. Silkeborg, som også starter med at spille de 2 første kampe i Superligaen her på Jysk Park. PV mot Goitom. Tillbaks till Moro! 3-0! Naturligtvis viktigare här och nu. Aui. Moro! Arajuri vælter Sredlatse. Jeg tror, at Dagbjerg Buchart vælger at køre fordelen i og med at Silkeborg er på bold. Hold da op. Og lys. Ja. Det er jo frem. Silkeborg, der tager fat i spillet. Afslutning. Moro, der kniber sig for